Hvad er specielt ved det her The Voice arrangement? Jamen det er jo bare fedt, at der er så sindssygt mange mennesker, som jo nok alle sammen er glade for popmusik, kan man gå ud fra. Så det er overvældende at stille sig op på den scene og kigge på alle de mennesker. Og det er som om, de skriger lidt ekstra, når det er The Voice. Hvordan kan det være, tror jeg? Jeg ved det ikke. Der er et eller andet med at skrige. Det kan være, at de har været oppe at skrige alle de der forlystelser først, så der ligesom lagt en god bund for det. Det kan være.